Hej, hvis man har feature, det skal vi lige unbox. Ja. Ja. Så vi starter med den her. Det er med en masse tøj. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her. Okay, så vi starter med den første. It's so cute. Det lugter. Det dufter godt. Hvad er det? Ej, det er den. Hun sagde, den var slidt, den er ikke særlig slidt. Ej, den er virkelig cute. Jeg har kigget på den så mange gange, og så finder jeg den på den. Du kan lige take a look at den. Ej, det dufter faktisk godt. Ikke også? Og de her, de er lidt slidt, men det vidste jeg godt. Nej, vent, det dufter sådan en glimmerhårspray, jeg putter i til nytår. Ej, hvor sjovt. Jeg fandt også en i sort, men den blev solgt. Endnu flere bootcut. Like, altså, du har sådan millioner bootcut. Hvad? Bootcut? Albert, dem kan du også lige take a look at. Det elsker Albert. Og det her, det ligner lidt nogle, jeg har. De er sgu lidt lysere. Det er godt nok fedt. Men det er godt nok fedt. Det er det bare. Dem kan du også lige take a look at. Ej. Og så dem her, som jeg allerede har i forvejen. Flere? Altså, flere, altså. Rosa, like. det var det, der bukser. Ja. Nu har jeg sådan... Jeg kan godt lide at have joggingbukser. 12. Det er ubehageligt. Det er ubehageligt at have joggingbukser på det der derfor. Nej, det er fordi, det er behageligt. Okay, så skal vi have unbox mine øreringe. Like, I'm so... Rosa, der er sådan lidt tøj over det hele. Ja, så det kan I lige pakke hernede i, Pia. Hvorfor os? Hvorfor os? Så I er søde venner, og I kan godt lige hjælpe mig. Ja. Det kan vi vel. Eller er I bare onde venner? Ja. Det var I bare hvad er det, der kravler, når det var bare... Pia, jeg troede, der var en æder. They're so gorgeous! It's a bitsy spider. What the... It's a itsy bitsy spider! Skriv 1, 2, 3 for try on. They're so gorgeous. Okay, vi prøver Må med jeg se dem? Fuck, hvor de cute. Det tror jeg godt, de kunne høre. Hvad? Men det har du ikke. Nå, det du sagde. Det er så cute. Fuck, de er pæne. Men de ser også tunge. Det er de ikke. De er ikke tungere end Må den jeg her. mærke den ene øring? Ja. Eller må jeg bare mærke den? Okay, de er ikke særlig tunge. Må jeg De mærke er ligesom den her? den her. Men det, måske er den lidt tung. Den er lidt lettere. Det skal være lidt klart, så kan det pizza på. Ja, Vi vi har skal altså æde brugt- pizza. Ja. Guys, we're getting pizza. We're getting pizza again. Ej, jeg er virkelig cringe, men Subscribe